Dem, der har fået lyst til at scanne plovfuger for oldtidsfund efter det store guldfund ved Randers. Det er nok lidt det der eventyrlyst, der ikke? Altså, skulle man støde på den store guldskat, som man har set, der er nogen, der har gjort. Og det er Morten Skytte Hansen langt fra alene om. Så der har været gang i biksen hos Detektorshoppen siden weekenden. Så er den klar. Der er mange, der måske har gået og overvejet, om det her det kunne måske være noget for mig. Og når det så lige pludselig ser i tv, hold da op, der er en, der lige har fundet en guldskat. Så er der simpelthen flere, der kontakter os. Telefonen ringer oftere end før. Og sådan er det gået hver gang, der gennem de senere år er dukket kilovis af ædle metaller op på marker rundt omkring i landet. Man kan faktisk måske snakke lidt om en udkantshobby. For det er ikke inde i de store byer, det foregår. Det er ude, hvor der er noget jord at gå på. På Nationalmuseet mærker man tydeligt detektortendensen. Så tydeligt, som man faktisk har svært ved at følge med. Det har vi i hvert fald, men man skal jo ikke klage over at have travlt. Sølvringene her er dukket op på en mark nær Viborg, og møntfund landet over har været med til at skrive Danmarks historien om. Det har ændret vores syn på den sene jernalder og på den tidlige middelalder i vældigt omfang. Altså metaldetektoren er det vigtigste redskab, arkæologerne har fået i hænderne siden gravstenen. Det bliver spændende. Så nu håber Morten Skytte Hansen fra Hedensted, at det bliver ham, der graver det næste historiske guldsmykke op af jorden. Det kunne jo være spændende at finde noget DNFA. Hedensted, det er jo et gammelt vikingeby. Der skulle være gode muligheder. Der skulle helt sikkert være gode muligheder dernede, det ved jeg. Der udbetales årligt godt 1 million kroner i danefæ-godtgørelse, som det hedder. Og så stærke, så er du klar med sporten. Ja, måske en metaldetektor er noget håndboldpigerne også godt kunne bruge. For bare 6 dage siden løb det danske kvindelandshold panden mod en benhård brasiliansk mur. I morgen